Hej folkens. Nu har jeg fået svar fra Fødevarestyrelsen. Og jeg skrev til dem omkring aspartam i Danmarks fødevareforsyning for noget tid siden. Og det første der skete, det var jo, som jeg har sagt til jer før, det var at jeg skulle vente efter valget. Og det gjorde jeg så. Så sendte jeg igen. Og jeg har fået svar. Men jeg vil først lige nævne, hvad det er, jeg har skrevet til dem. Så det får I her. Kære Fødevareministerium. Vi har et stort problem her i Danmark. Vores fødevareforsyning er ikke sikret, da aspartam stadig er lovligt i Danmark. Det gør folk syge. Kan dette være rigtigt, at dette er helt okay at tillade i Danmark? At der er noget sygdomsfremkaldende i vores fødevareforsyning samt i vores medicin? Kender I til sødestoffet aspartam? Det er rigtigt. Det er i rigtig mange fødevarer, drikkevarer, tyggegummi, halspastiller, sushi ginger, laktosefri produkter, lightprodukter osv. Gør du egentlig noget for, at aspartam bliver undersøgt dybere eller får et forbud? Jeg savner, at der er politisk interesse i dette omfattende helbredsproblem i Danmark. Her i Danmark, og at der er fokus på dette, og ikke bare frikendes af EU som værende uskadeligt. Hvis det er uskadeligt, hvorfor er det så, at så mange, hvorfor er det så, hvorfor er der så mange, der bliver syg gang på gang på gang? FDA, Food and Drug Administration, har en lang liste på ikke mindre end 92 bivirkninger på aspartam. Hvordan kan du i Danmark ikke tage dette op i regeringen og kigge på dette? Jeg ser ingen politikere arbejde imod aspartam-sødestoffet. Aspartam-sødet sodavand er ifølge den nyeste forskning med til at forårsage slagtilfælde og demens. Light sodavand kan også få gravide til at føde for tidligt. Aspartam kan også være med til at skabe forstadie til diabetes og fedme ifølge en anden forskning. Hvordan kan man som privatperson lukke øjnene for dette sødestof, når man som privatperson er blevet syg af dette sødestof eller fået bivirkninger som hovedpine, astma, anfald og kramper og depression med mere? Jeg vil ikke lukke øjnene for dette. Jeg vil ikke lukke øjnene for det. Jeg oplyser om det her aspartam på snart 6. år. Jeg forventer at høre fra dig, Jakob. Det var så Jakob Ellemann Jensen. For du sidder med magten til at kunne gøre noget ved det her. Smiley. Jeg ønsker inderligt, at du læser dette opslag, og at du selv går i dybden og undersøger det her og tager det op i regeringen. Aspartam kan også påvirke dig selv, din familie, dine børn, vores børn, dine medmennesker. Og man kommer hurtigt op og får meget aspartam på en dag, hvis man ikke ser sig for på sin indkøbstur. Grænseværdierne overskrides hurtigt. Jeg glæder mig til at høre fra dig. Venligsten oplysning om aspartam. Og så aspartam.dk. Og så har jeg skrevet PS. Her kan du læse om mange af folks sygdomshistorier vedrørende aspartamindtagelse. Og så linket link til aspartam.dk under bivirkninger. Og så en anden artikel, eller inde på aspartam.dk, har jeg henvist til min forskningssektion, så man går ind og læser omkring det. Yes. Så får jeg her, den sendte jeg så den 6. altså den 6. juni 2019, sendte jeg til dem. Og jeg har så fået et svar den 2. juli 2019. Kære Nina Andersen, det er så mig. Jeg vedhæfter svar på din henvendelse vedrørende tilsendingsstoffet aspartam. Venlig hilsen Mette Christiansen, bromatolog, specialkonsulent i kemi og fødevarekvalitet, miljø- og fødevareministeriet, bla bla. Og der er vedhæftet svaret og styrelsessvar til mig, så den får I her. Svar på henvendelse om aspartam. Du har ved mail af 6. juni 2019 rettet henvendelse til Miljø- og Fødevareminister Jakob Ellemann Jensen om tilsendingsstoffet aspartam. Ministeren har bedt Fødevarestyrelsen besvare din henvendelse. I din henvendelse spørger du, hvordan kan det være, at aspartam findes i vores fødevarer, når det er med til at gøre folk syge? Tilsendingsstoffet
herunder sødestoffer, må kun anvendes i fødevarer, hvis de ikke udgør en sundhedsrisiko for forbrugerne. Endvidere kræves det, at der er teknologisk behov for anvendelse, samt at anvendelsen ikke medfører, at forbrugerne bliver vildledt. For aspartam er sikkerheden flere gange vurderet af den europæiske fødevaresikkerhedsautoritet EFSA. I EFSA's vurdering af samtlige relevante videnskabelige undersøgelser er stoffet inddraget, og på denne baggrund har myndighederne i EU fastsat, hvor meget og i hvilke type fødevarer og i hvilke typer fødevarer aspartam må anvendes. Senest har EFSA i december 2013 udtalt, at aspartam er sundhedsmæssigt forsvarligt at anvende i en række fødevarer, og der ikke er videnskabeligt belæg for, at stoffet er sundhedsskadeligt i de tilladte mængder for den almindelige forbruger, herunder børn. Hvis der fremkommer nye væsentlige forskningsresultater, som sår tvivl om sikkerhedens ved tilsætningsstof, vil EFSA reagere og undersøge dette. Alle fødevaretilsætningsstoffer skal anvendes i ingredienslisten på de fødevarer, hvor de er anvendt. Som forbruger har du derfor altid mulighed for at undgå bestemte tilsætningsstoffer. Med venlig hilsen, Mette Christiansen, Fødevareministeriet. Hvad synes I så omkring det her svar her? Det er jo til at lukke op og skide i. Altså, man kan seriøst ikke bruge det her til noget, at man klager over noget, man fremviser beviser på, at aspartam gør folk syge. De historier, som mange af jer er kommet med hen på siden her på oplysning om aspartam, viser forskningsresultater osv. Men nej, vi skal åbenbart i Danmark, vi skal åbenbart blive ved med at blive forgiftet af aspartam. Der er åbenbart ikke nogen høj etik her, der er ikke nogen moral. De gemmer sig bag de her EFSA og EU, at det frikendes. Jeg synes ikke, det er okay. Så hvad synes I omkring svaret? I må meget gerne kommentere under videoen her, hvad I synes. Og eventuelt, hvad vi ellers skal gøre nu. For jeg sidder og tænker på, hvad jeg kan gøre nu. Fordi det der, det er ikke acceptabelt overhovedet. Og det ved jeg, at det heller ikke er acceptabelt for jer. I vil også gerne have det forbudt. Og det vil jeg også gerne, fordi det skader folk. Det var så lige en kort video omkring det. Del videoen og følg mig altid på oplysninger om aspartam på Facebook og Instagram og Twitter og på Vix, WIX, oplysninger om aspartam, den nye sideblog. Hej igen.